Hej YouTube, og velkommen til vores anden video. Hej YouTube. Vi spiller bare lige sådan højhus run and run. Okay. Det var det nok ikke engang, mand. What? What? Okay. Okay. Jeg filmede en anden video, men der var sådan en lille fejl, fordi min mikrofon det var slået til mit webcam. Så jeg havde sådan en rigtig lav stemme. Så det har jeg nok kommet til i vores første video. Så det må I sgu undskylde. Jeg fandt noget. Okay. Hey. Ej, det er klamt, hvis jeg dør. Hold my kæft, God. du er ringe. Jeg skulle da vant til at spille med hack, mand. Men det er genoptræning, det her. Siger jeg. Og Jeg startede i går efter hvad, et år. Oh my god. Min score den er minus 5. Ja. Vi prøver sgu med mit gode sæt her. Nå, det var så ikke så godt. Det kunne jeg så ikke var. Ej, du er egentlig ikke ret god. Men på lørdag, der laver vi måske sådan en hangout ind på Google, det der plus ting der. Jeg ved ikke om det er sådan en slags livestream, tror jeg. Jeg ved ikke. Og der vil vi spille nogle forskellige spil. Ja, så hvis I gider, så kan I lige skrive ned i kommentaren, hvis der er nogle spil, som I gerne vil have, vi spiller. Så ja, det skal være noget, I gerne vil se på. Noget vi også har. Ja. Ellers så skal vi se, om vi kan få det skaffet. Det er ikke sikkert. Men... Måske. Jo. Owned. Første gang. Oh. Ja, første gang. Ja. Og jeg har en 0-8 score. Hvad sker der for det? Jeg ved godt, hvad der sker for det. Jeg er Sker for noget dårligt. Ja. Nej, ikke den der. Du er rigtig dårlig, du er. Så bruger jeg Deagle. Flot. Nej, hvor er det klamt, mand. Jeg har lige fået AVP. Fuck, det er ringet af mig. Jeg kan ikke engang stå på stenbro uden at falde ned. Hold kæft, mand. Fordi du går ud over den. Ja. Jeg går ikke ned under den. Nej. Det gjorde jeg. Nej, det er den der. Okay. Only Deagle. Ja, nu har jeg så en Glock. Oh my god. Hvor er det klamt, mand. Noob. Det siger du. Skal du bare se. Okay, så tager jeg et dårligt våben. Det er sgu da ikke dårligt. Famasso. Den er sgu da god. Bedre end dig. Det er den. Okay. Only AVP. Ja, det siger du, når runden er begyndt, mand. Okay. Ej. Hvor er det sygt. Nej. Jeg kommer op efter dig. Så nakker jeg. Og vi skal nok, når vi spiller counter, så bliver det ikke kun højhus. Vi skulle lige prøve no-scope. Det gik ikke forkværligt godt. Okay, nu tager jeg sådan en helt standard våben. Og en deagle og en granat. Så skal jeg se, hvor god jeg er.
Og i vores næste video, der vil vi måske nok spille noget Garry's Mod. Ja. Eller noget. Okay, det gik ikke forfærdeligt godt, synes jeg ikke. Jo. Sådan godt gammeldags. Kun Deaglen. Der har du råd til. Ja. Det ville være lidt pinligt, hvis jeg ikke havde. Ja, jeg er OP. Nej. Kun USP. LOL. Den sucks jeg jo til. Og vi skal stå i hinandens hoved nok. LOL, oh my god. Hvorfor havde du en PS5 eller en P5 på dig? Ja, fordi jeg har det. Din fucking nar. Fordi jeg havde den jo før. Fuck. Jeg troede sgu da, vi stadig skulle... Det er jo ikke sagt noget om din fucking nar. Så kunne du da godt lige sige, at vi ikke havde. Ej, okay. Hvor er det? Nej. Godt. Hvor har vi dig? Hov, nej, gå nu væk! Hvor er det klamt, mand? Gider snart ikke mere. Nej, det springer du selv nu. No. Nu stormer vi. Tror jeg. Prøv at se, hvor ninja jeg springer rundt som en jaguar. Hvor er du henne? Ja. Det er derfor, at man kalder mig ninjaen. Boom. Er det? Så tager man den her frem. Oh. Gik bare ikke så godt, Jeg man kalder dig ninja. Prøv at se, hvor sej han er. Han står rigtigt der. Og tror, han kan... Han har engang hænderne på bumpen. Ninjaen. Ja, okay. Kom nu, din ninja. Okay. Hvor er det klamt, jeg 6 OP, mand? Oh my god. Jeg synes ikke, at det går forfærdeligt godt for mig. 2-18. 218. Ja. Okay. Jeg kan heller ikke forstå, at jeg sprayer, når jeg har en AK. Og så. Nå. Jeg må lære at spille uden. Nej, eller ikke uden. Glem det. Ej, nu. Nu gider jeg snart ikke mere. Det kommer! Okay. Oh shit. Der er flyvende ninja, okay. Ej, jeg lad være med at være så højt op, fordi så kan jeg ikke falde ned. Eller det kan jeg også, hvis jeg går underground. Ej, det var lidt hurtigt, det der. Hvorfor laver jeg selv lydene? Au. Kom nu. Væk, væk. Skyttelse. Strakt sig. Ja, der blev lidt troll. Siger ikke et ord. Ingen kommentar. Vi prøver for højt. Shit. Hvor mange gange er jeg lige faldet ned i den her video? Hva? Jeg ved det virkelig ikke. Sikkert 4 eller 5 gange, mand. Du er god, det var det jeg sagde. Hakke. Jeg kan sikkert godt nok dig til med FK. Skulle ikke komme Kælder du bare noget. Sig mig hat. Og for helvede. Ja. Nej, okay. Hvor fanden fik jeg lige det fra?
Åh! Så kom. Jeg skulle da ramme græsplænen, mand. Nå, men hvad er det? Nu vil vi lige gå ind og spille med nogle andre. For lige at drille nogen lidt, det er sjovt. Ja, men kender du... Ja, så vi ses lige om lidt. Hej hej. Så er vi tilbage igen. Hej. Og det er mig mod jer to. Ja. Svende Barnov. Okay. Det var lige... Er der rank på? Nej, nu er der også to alene igen. No cheating. Men den lægger da i det mindste ikke, den her. Mm. Ja. Nej. Så jeg choker om det. Lortevåben. Hvor er du henne? Mm. Jeg står bare sigtet på dig. Den nakken. Baba chica bow wow wow. Ja, okay. Eller jeg synes vi skal slette den video. Nå, det var vist alt for den gang. YouTube. Vi sletter Ja. den her YouTube. Bare lige vi lægger den ind, når vi sletter den. Vi ses. Hej.